Sofus. Den her video betyder meget for Chili for ven. Og tak for det. Om den her video i dag, så skal vi jo faktisk bare hygge os med spil og alt muligt sjovt, ikke? Så jeg håber, I vil subscribe. Så lad os bare gå ind i det, så vi skal finde det. Hvor fanden var det? Hvor var det? Så står min stemme stille. Det kan jeg ikke lide, det der. Nå, godt. Videre. Det er dumt, det her. Ikke til virkelighed, så kan jeg ikke. You are saying to face. Og jeg skal få ham. Okay, lad os trække. Wait, what? Nej, jeg kan ikke bumse. No. Så, det er det er tjene. Om man bare ikke kan lide det her. Så er det der. Burde du hjælpe? Jeg kan være det der med skæv. Jeg må ikke langt nok. Jeg kan bare trykke på et hint. Jeg ikke lade det. Får vi den. Vi hopper, jeg vil have den. Nej, næsten. Jeg er så betalt, hvorfor? Nej! Jeg hader det her. Ja, nej. Jeg bare kan have det bamse. Du gør det. Og jeg mener det. Og jeg gør det. I kan selv se her. Ja. I kan se det. Ikke? Yes, jeg gjorde det. Yes. Godt jo. Okay, hvad skal jeg så? Ups. Okay, vi skal få den, når den stopper her. Det her burde være vildt let, ikke? Det her. Jeg gjorde det fedt. Men det kunne jeg faktisk ikke have regnet med. Hvad fanden er det her? Hvad er det for et spil? Ja, selvom jeg har... Nej, det var det spil, hvor... Jeg tror, vi har set det før. Det kan jeg ikke helt lige huske. Skriv i kommentaren, hvis vi har set det før. Okay. Ja, jeg har det. Okay, godt. Jeg skal redigere den her video. Det bliver det sjoveste at redigere. Hvorfor skal jeg gøre det her? Vi skal få lov til at starte op. Nej, så var den der jo bare... Okay. Jeg tror... Nej, jeg skal ikke bare bygge en streg. Okay. Prøv at se, hvad jeg kan nu. Okay. Det er det noget, jeg har lært. Nej. Det var ikke det. Hvorfor? Jeg kommer til at elske at redigere den her video. Det her det er simpelthen så sjovt. What? Fedora? Ej, jeg gider ikke en cheeseburger. Ikke cheeseburger. How to save them. Det var bare et gæt. Okay. Flotte 3D bookmark. Det må være let. Se det der. Nej, det var let. Star Wars. Nej, jeg skal ikke så ben. Jeg kan ikke lide det. Jeg vil... Nu er de i krig, så... Okay. Det var ikke... Okay. Nu vil det
Yes, gør det. Det er så irriterende. Fedt. Ej, det her, det må være svært. Skjold! Nej, så dør du det, der er glemt. Bare rolig, jeg græder ikke. Frem til Tini, jeg vil bare gerne lige sige, hvorfor fanden har du brugt så mange forsøg på det? Og så sidder jeg og prøver at klippe ud, men det gider jeg ikke, på grund af, at du bruger så fandme lang tid på det. Så jeg går tilbage til mit arbejde. Okay, så det, ja. Så lad os, okay, hvad skal jeg her? Okay, det her det er faktisk lidt, okay, nu tror jeg har den. Nej, så tror jeg, nej, han døde med skud! Det er det dumme skud! Vi skal få det til at ikke vippe. Jeg er så irriteret på spillet. Jeg kan ikke lide det her. Ja, det kan jeg godt se, jeg døde. Jeg hader den, der redigerer det. Jeg kan ikke lide ham. Jeg tror faktisk, det var han, der redigerer, men jeg kan ikke lide dig. Hvis du redigerer den her video, så fandme dårligt. Altså bare at tale til mig selv. Jeg bliver sur. Ja, nej. Ikke noget skud. Jeg klarer det. Bakker. Monopoly. Ja, og hvad redder det mig? Cheers. Nej, cheers, det betyder skål. Okay, der skete faktisk lidt fejl med mikrofonen igen, hvis jeg tror, jeg har fået. Det begyndte at slette det der, så lige nu optager jeg bare, da jeg redigerer. Så jeg ved ikke, hvad der sker i fremtiden. Okay? Jeg skal ikke tage. Ja, okay. Klokken er 9 for mig, og det er torsdag. Og det er faktisk, den kommer ud i dag, hvis jeg skal bare lige redigere. Hvad er det? Okay, han burde dø. Hvorfor kan han ikke dø af det der? Hvorfor er vi så dårlige? Okay, vi kan godt 3 minutter mere. Okay, godt. Hvad skal vi her? Jeg håber fremtidig Chitty. Der er en skip-button op i toppen, og det kan jeg ikke lide. Så nu er jeg bare til video. Okay. Der burde jo være sådan. Yes! Okay, så ja. Så lad os bare gøre det. Ja, yes. Jeg bliver til god. Ikke? Men kan jeg ikke lade være med at spille det spil? Project Kim. Hvis vi skulle have den anden optagelse, det var vildt. Ja. Okay, 2 minutter. Spiller vi mere. Jeg tænker lige over, at vi skal spille nogle par flere. Det kan vi godt. Men så bliver der også kun 2 tilbage. Altså, jeg sur, ikke? Jeg små 5 likes, hvis vi skal gøre det her. Ja, okay. Og små 5, hvis jeg skal lave en live. Okay. Så vi går bare videre. Jeg håber, du får 5 likes. Jeg kan bare ikke lide det her. Okay, hvorfor vidste jeg? Jeg hader, der folk mennesker. Skriv i kommentaren, hvis I hader det. Ja, eller dig.
Hvad kan I bedst lide? Fritter eller burger? Skriv det i kommentarerne. Okay, så vi skal dræbe Godzilla. Det er nemt nok. Jeg sidder og kigger væk. Og jeg sidder bare tegnet på min skærm. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Så er det fucking... Så er det i seng. Og jeg sidder der og spiller med mig. Det er mærkeligt. Så kommer jeg lidt ud af det. Farvel og tak for i dag. Jeg håber, I har nydt den her video. Og I må smide 5 like, hvis I vil have 2 af det her. Det tænker jeg. Så er det til min første video. Okay, så lad os bare sige tak for i dag. Og jeg håber, I har nydt videoen. Og hvorfor kan jeg klare det? Farvel og tak for i dag. Jeg håber, I har nydt videoen. Og vi ses til næste video. Det var alt for den her video.